Hallo? Jeg har fundet ud af en endel party. Det bliver holdt igen. Det bliver holdt i Farum Arena den 14. til den 16. august. Farum Arena på Nordsjælland. Jeg må ikke... I er nødt til at komme og hjælpe mig. De er efter mig. Jeg kan ikke gøre det. Hvad der sker? I er nødt til at komme. Der sker... Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg låst mig inde her i Farum Arena. Ude ved en af deres baglokaler. Og jeg ved ikke, hvad der sker udenfor. I er nødt til at komme. Hjælp mig! Nej! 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 Nej!